I den her video der skal vi se lidt nærmere på vores street wheels. Og sammen med dem der skal vi også kigge lidt på vores bowl wheels i hvid. Det er egentlig samme kvalitet begge to. Det kommer helt an på, hvilken stil man har, og hvad det er, man helst vil køre med. Herover har vi de lidt mindre street wheels, der ligger for bordet til at ligge tættere på jorden. Det vil sige, at man får ikke så meget pop på sit board. Medmindre man selvfølgelig bruger vores olleboards, så vil man altid få et godt kick, uanset om det er de små eller store hjul. Her kan I se, der har vi de street wheels på, og de ligger meget tæt på jorden i forhold til de trucks, man nu har på. Ved siden af vores street wheels har vi vores bowl wheels. De er lidt højere og får et lidt andet flow, når man kommer med dem på. Vi har den model her, der kommer ind. Som I kan se her, så ligger de lidt højere end de andre. I forhold til de sorte hjul, så er de lidt mere klistret til overfladen. Det vil sige, når man lander sine tricks, så vil man opleve, at de sidder meget bedre fast. Så det er altså vores bowl-udgave, som vi ser her. Hvis det er sådan, at man ikke kan få sin hjul til at køre helt så hurtigt rundt længere, så skal man bare lige lægge dem i sprit. Bare lige sådan 30 sekunder, og vaske dem af og tørre dem af, så kører det fint en gang til. Vores street wheels, også en super lækker hjul. Vi kan høre, så er der allerede god lyd på dem også. Lidt bedre end vores bowl wheels. $79 i shoppen for henholdsvis street wheels herovre og bowl wheels.